Jo, gutters og gøds. Jeg har fået for en nemlig haul af i dag. Jeg bestilte i går, så, og jeg bestilte det til i dag her søndag aften, så nu har jeg fået det. Men jeg sagde jo, at jeg ikke vil have flere videoer, men ja, jeg vil lige sige, at den her video, det er bare, hvor jeg, hvis jeg kun laver haul videoer eller sådan noget, det må jeg lige finde ud af. Men ja, nu laver jeg i hvert fald den her ud til jer, i hvert fald nu kan jeg lige så godt lige gøre det i dag, og så lige tage en pause, som jeg sagde lige før. Så ja, måske lidt forvirring, men men whatever, ja, men nu kommer vi i gang med haul videoen her, let's go, jo, let's go her. Og der er ikke så meget nød i kassen her, der er bare noget løg her selvfølgelig, det er godt til alt muligt bøffer og sådan noget. Og så tomater, det er også godt til op til noget pålæg eller sådan noget. Så, og så er der en mere. Og så var der bare en agurk i her. Let's go. Så vil jeg lige ned her. Så er der lidt mere her. Og så købte jeg det her brød her. Det her brød her, det kan varmt anbefales. Det er mega godt det her. Det her, det er sådan noget, jeg ved ikke om det er svensk eller sådan noget. Men det er mega godt det brød, det koster dog lige 12 kroner mere i forhold til det helt billige brød der til 8 kroner eller sådan noget 9. Men det her, det kan varmt anbefales, det smager mega godt. Så det er jeg begyndt at købe noget mere det her. Og så købte jeg to af dem her kartofler her, det er sådan nogle kogte kartofler. Det er nogen der ikke skal, det er bare nogen der skal, ja, de er kogte og de skal ikke varmes eller noget. Eller jo, de skal varmes jeg selvfølgelig. Så dem her, det købte to, og de koster 10'er, 8-9 kroner eller sådan noget, det er fandme billigt, synes jeg. Så dem købte jeg lige to af dem her, to kartofler her, det er mega godt. Så, og så købte jeg tun i vand, eller tun i olie, tror jeg. Jeg kan ikke huske det, en af de to ting. Men jeg købte lige noget tun her, fordi jeg vil godt kunne lide tun i på brød og sådan noget mayonnaise på, og så måske noget tomat eller sådan noget gurk på oveni. Og selvfølgelig købte jeg en roulade. Det kostede 10 og sådan en roulade her. Det synes jeg det er billigere også, så det kunne jeg ikke lige stå for. Og jeg skulle op i over 400 for de bringer uden. Og så købte jeg schwarzbrot, der brød her. Det kunne også være, at jeg skulle prøve at købt noget dyrere rugbrød måske, det ved jeg ikke på tidspunkt. Bare for at prøve noget nyt. Og så købte jeg to af de her tomater her på dåse. Hvis jeg nu skulle lade noget med noget spaghetti eller sådan noget, så det er godt at have der. Og så købte jeg basil. Jeg havde købt basil sidste gang, men jeg er ikke så vild med de der fedtfattige. Den her den var udsolgt før, så nu købte jeg den her igen, så købte jeg noget majs her, det er også godt til noget salat til eller sådan noget. Så, og så købte jeg jeg købte bare nogle engang skraber. Det var sådan noget det var på tilbud, eller det var sådan noget i noget, ja, hvor man kan det var sådan noget på tilbud, tror jeg, eller sådan noget. Det er sådan noget specielt sted inde i nemlig, man kan finde. Og så finder de på nogle gode priser der. Så købte jeg nogle engangsskrabber der. Jeg skulle jo over 400, så. Og så købte jeg lige shampoo her, og jeg er lidt tør for shampoo, så. Yes, jeg ved ikke lige hvorfor det er sådan der, men der står shampoo her, så. Yes. Det var alt for. Det var alt derfra, og så skal jeg hente en kasse mere. Den er her også. Jeg tror godt, det kan. Nej, ja, så købte jeg jeg købte nogle æbleskiver her. Jamen det er ikke rigtigt. Jo, det er æbleskiver, det var bare en eller anden med noget smag på, jeg ved ikke hvad det var. Men æbleskiver, det skal vi have på et tidspunkt. Og så tomat, det er altid godt med tomatsuppe. Det her dårlige vejr her. Jeg kan lige putte det her ind her. Du, ja.
Så er det kommet ind i fryseren. Og det var det. Der var en anden kasse, og så kommer vi til lidt mere her, tror jeg. Yes, det er noget kød, noget kyllingelår. Kyllingelår her, let's go. Og så noget æg, det var vittet på hovedet, jeg ved ikke lige. Jeg håber ikke, de er gået stykker. Det tænker jeg ikke, det ved jeg ikke. Jeg håber ikke, de er gået stykker med mere, så. Men vi prøver alligevel. Og så købte jeg, jeg købte meget kød, fordi jeg mangler meget kød her. Og så købte jeg koteletter, som mini koteletter her. Eller hvad det hedder. Og så har jeg købt noget kylling. Det var lidt tør for kød og sådan noget. Og så købte jeg 1 kilo oksekød. Så jeg synes jeg fik okay for mig. Jeg synes jeg fik okay meget for 451, tror jeg det er. Og ingen Pepsi Max. Jeg lader skal ned på Pepsi Max, fordi at, det er heller ikke for godt at drikke det hele tiden. Så. Men jeg kan lige vise jer det her. Jeg tror det var det, var det ikke det? Jo. Jeg kan lige vise jer det her, lige lidt her. Lige vent op her. Ser nogle tomater. Og shabu, og æg, og majs, og tun, og kartofler. Og tomater. Og så en agurk. Ingefærskraber, og så rugbrød, løg, og så masser af kød herovre. Kød, og så roulade igen. Og så noget brød der, basil. Ja, det var egentlig bare det, jeg købte i den her omgang her. Jeg er jo ved at skære ned på Pepsi Max. Så ja, så jeg drikker ikke så meget af det mere. Kun lidt i weekenden drikker jeg. Så ja, det kan jeg mærke, jeg har brug for. Jeg har drukket meget Pepsi Max, da jeg var helt lille og så videre, så jeg trængte til lige at skære ned for det lidt. Så ja. Boys and girls, tusind tak fordi I så med. Det bliver alligevel 8 minutter eller sådan noget. Så tak fordi I så med. Vi ses måske 7 deromkring. Vi ses, husk at like, kommentere og abonnere. Vi ses i en anden god gang, når jeg kommer til at lave flere videoer. Hej hej.